Så nu er tiden inde til, at I skal gøre jeres entré og brillere med jeres kunstneriske tæft for teaterkunst. Gå op og spark røv. Ja, skynd jer op. Skynd jer op. Ja, det er teaterinstruktøren Christian. Hvad kan jeg hjælpe med? Ja. Nå, jamen, tak skal du have. Et nyt teaterstykke, siger du? Et påskespil? Ja. Jo, jamen, lad mig tjekke i min kalender. Jo, det falder så heldigt, at påsken er fri. Jamen, lad os sige det. Det er glimrende. Jamen, vi snakkes ved. Ja, Julius, jeg ved ikke, om du hørte, hvad samtalen gik ud på, men der har været betydningsfulde mennesker ind og se generalprøven. Meget betydningsfulde, og de har været meget tilfredse. Så nu vil de have mig til at lave et lille påskespil. Det er egentlig, du står og laver. Så, nu begynder de. Kom. Julius. Jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal forklare. Umulius! Nej, se. Hallo? Synes du, det var så dårligt? Jamen, okay så. Ja. Jamen, farvel. Hvem var det? Det var ham fra påskestykket. Han havde været inde og se forestillingen i aften. Han sagde, at han aldrig havde set noget så lallende talentløst. Tag en pebernød. Der er også sodavand. Når bare vi har hinanden, så går det nok. Jamen, jeg forstår det bare ikke. Hun plejer da altid at sige, en god generalprøve giver en god premiere. Nej, jeg tror, det er omvendt. Nå ja. Ja, selvfølgelig. Glædelig jul, Christian. Glædelig jul, Jus.